sagt, hvad jeg mente. Lige før, da vi snakkede om Christiania og busserne og hashen og alle de andre ting. Jeg synes, det er svært at få balance. Den er blevet skæv. Det ligger i tiden, som man siger, at det skal gøres op i penge. Det er helt ude af balance. For den er blevet skæv. And you will do this free? I'm only paying material. So I'm very happy. Jeg stod tidligt op. Det var med nytårsforsæt og nytårsaften. Synes jeg egentlig, det lød meget lidt. Okay, sagde jeg, en der kan tage fejl. Klokken to, da jeg gloede i mit lukkespejl. Jeg stod og stirrede imponeret på en bums i flotte farver. Jeg kunne se den lignede lidt en ting fra midten af en spand. Der var nok om det. Okay, hvad kom vi til? Når jo at cruise lidt virkede som en fed idé. Jeg ville ud og se mig om og bare tage det som det kom. Eller solen stiger ned på mig og bare fejre det sommer. Og så kunne jeg måske lige se hvad der ville ske, hvis jeg tog over på staden for at ryge et G. Jeg købte fed og satte mig ned uden for Nemoland. Og hold da kæft, hvor blev jeg knoklært og rådet, mand. Men selvfølgelig var jeg kølig, jeg var rigtig smart. Så jeg begyndte at rappe for min sidekammerat, men han sagde: det er helt ude af balance. For den er blevet skæv. Det er en ren karikatur. Det er en ren karikatur. Det handler ikke om penge. Det handler ikke om penge. Det er vores livsstil og kultur. Jeg fattede intet af, hvad han sad og sagde. Jeg skal sgu snart til at lære nogle sprog en dag. At blive siddende her, det var der sgu ikke noget ved. For han så vred ud, kunne jeg se. Så jeg skred og sådan var det. Og så kan jeg ikke finde det mere. Jamen, så tag nogle af de gamle. Okay. Christiania har vist os en vej. Men regeringen vil helst sige nej, hvis den kan. Christianina, som er sød og rød, er regeringens allerstørste fare. Skolerne er interesseret i sten, ikke? Så derfor så er det fordi, ikke? Så overskridt. Så hvis bare at du sender mig din